Et barn en gang kan så ved mensemmen. Pas ho og holde mand. Et barn en gang hylser man tjuk du om mig skæmte. Et barn. Vores lille verden den er fyldt med krig og fred. Nogen viser kærlighed, mens andre viser had. Den ene har et liv, mens den anden er dranker. Der er også bare nogen, som render rundt i deres egne tanker. Stiger ikke en lyd, jo de passer bare sig selv. Det skiller sig ikke ud, din del af en klientel. Men skinne kan være drag for lige så rar, som de virker. Inderst inden er de måske en bombe, der tigger. Ingen går hen til dem og siger, hvordan har du det? For mange børn i familien til far, man gider putte. Knækken følger svægt, jo livet er for hårdt. Søgen efter mål for ham til at rejse bort. Han finder sin trøst og sin ro i religion. Han er træt i Guds tryk, så liv som kapelion. Knald eller fald, må han træffe sig et valg. Han vælger religion og siger Allahu Akbar. Nu er han overbevist, han er stærk i sin tro. Troen der fortæller ham, hvad han må, hvad han ikke må. Der er en mening med alt, hvad du foretager dig i livet. Det er jo målet sig selv, så han kan det skal bare blive ved. Så han dykker dybere og giver sig 100% hen. For nu ved han i hvert fald, at han får noget igen. Det gør ham så lykkelig, at alt andet forsvinder. Retter bare igen, troen er det eneste han kender. Men vent lige lidt, for her der er noget helt galt. Hans omverden i forhold til ham er irrational. Hvis alle led efter hans overbevisninger, vil alle leve side om side uden gnidninger. Men det er jo utopi, for her er himlen altid grå. Og han er bare omringet af en flok vantro. Jo, hvad skal han gøre? Starte en revolution. Hvordan skal han få folk til at fatte hans mission? Han søger et hjørne og tænker for sig selv. Jeg er nede på hjertet, som jeg bliver nødt til at fortælle. Men folk vil ikke høre. Jo, alle bukket op. Det her kan ikke blive ved. Det her må høre op, jo. Et barn en gang kan så ved mensemmen. Pas ho og holde mand. Et barn en gang hylser man tjuk du om mig skæmte. Det værd til liv er sgu bare en test. Hvis du består, kommer du ind, hvor der er evighedsfest. Derfor skal du bare kæmpe med næb og klø. For at fremme dit budskab, om du så end må dø. Men hvis du dør, mens du kæmper for din religion, bliver du martyr som en tjenestemand i funktion. Så spring i en flok vantro i små bidder. Det er en direkte billet til de bedre tider. Jo tak for det, så din billet snupper han. For første gang i hans liv føler han det, når han kan. Han beder sin sidste bøn, nu skal han prøve lykken. Hans hjerte banker koldt, sved løber ned ad ryggen. Han sætter sig i toget, med tasken tæt på kroppen. Tasken er en bombe, han trykker på knappen. Bum, farvel og tak for denne gang. Men denne handling finder ingen sympati genklang. Måske er det faktisk bedst at være målløs. Et dyr, der træder alle ned for liv glamøs. Vær altid på jagt efter egne velfærd. Skid på alt og alle, kun for at selv have det rar. Sådan et menneske skulle også stilles til ansvar. Han skulle også indse, at han er en fucking nar. Men han slipper billigt for hans motiver forsøger. For han sparer ikke en tækkende bombe, der eksploderede. Men tingene kunne stoppes i en tog, var kørt. Hvis knækkende sin barndom var nu blevet hørt. Der er ingen, der blander sig i andres adfærd. Så længe de har ham lyst, de ligeglade, de lader ham være. Men hvad var det, de ikke forstod, da han rakte hånden ud? Da han spurgte om hjælp, hvad svarede de? Fuck ud. Hvad havde de forventet, han ville blive tam for? Nej, min ven, for du høster, som du sår. Et barn en gang kan så ved mensemmen. Pas ho og holde mand. Et barn en gang hylser man tjuk du om mig skæmte. Et barn. Yeah.